Hej, kom og vær med til årets store afrikanske fest. Med musik, dans og underholdning. Det foregår i Storvega den 14. juni 2008. Miss Africa Danmark 2008 bliver en kæmpe stor fest. Det foregår i Storvega i København den 14. juni. Så kom og vær med, for vi glæder os rigtig meget til at se jer alle sammen. Det handler om kultur og en masse gode taler om et andet Afrika. Pengene fra arrangementet bliver doneret til organisationen Red Barnet. Du kan købe din billet nu i billetlugen.dk eller i Fona-butikkerne. Så er du sikker på at komme med. Jeg glæder mig super meget til at se jer alle sammen, så hej og vi ses. Vi glæder os til at se dig. Vi ses.